kan jeg love dig for, så er han bare sådan der. At Signe faktisk er blevet mega famous. De er helt tossede der til billeder af. Nu. Vi er jo vejs i en eller anden park, hvor vi kan se en masse lotusblomster. Don't need no money, as long as